sende den til mig, den film. Det tror jeg godt, det her. Du må godt gå på den. Super, kan være 3! Ja. Sjælhjælp! Sjælhjælp! Har det. Vi sikrer 3, skal være 3, og du går forrest. Modtaget. Hold lidt, vi sikrer. I må godt gå helt op og kigge på førstehjælpen deroppe. Sikring 63! Det der sker nu, det er, at de sikrer hele vejen rundt om den tilskadekommende. Dels for at sikre sig selv, men også for at sikre den tilskadekommende. Fordi selvom han er fjenden, så skal vi stadigvæk passe på ham. Vi må ikke skille mellem, om det er vores egne soldater, eller om det er fjendens soldater, der kommer til skade. Har det? Bare ryk tættere på den. Ja, så er de helt tæt på. Jeg filmer. Gå helt tæt på, så nu. Hvad skal det gå i? Bergstrøm, ja. Hvad skal det gå i? Ikke kritisk. Se. Det er kritisk, har det. Spil så godt som muligt, vi må videre. Vi laver redde længere henne. Modtaget. Så en borger længere nede. Har det. Jeg overtager din plads, du henter borgen. Har det. Det han lægger på her nu, det er det vi kalder for en tourniquet, også kat. Og den gør sådan, så den stopper blødningen, så vi kan flytte ham væk fra stedet. Altså det han laver nu, det er en nødbehandling. Bergstrøm, jeg skal have en klarmelding for dig, når han er klar til at kunne blive rykket. Yes. Og når han så er klar til at blive rykket, så rykker vi ham ned til vejen, hvor vi laver en rede. En rede er der, hvor alle sårede bliver lagt i. Og så bliver de afhentet. Så bliver de afhentet af sanitetskombineren. Kan du selv komme op på borgen? Et af 3, lige bærer ham op. Hernede? Ja. Det er alvorligt skade. Du må godt klippe den der, Allan. Du har skræmt der. Og det er så teaterblod, det der. Så han har haft det hele tiden. Ja. Hvad for en af dem var din rifler? Den derovre. Den er din. Vi tager hans, når vi... Har du det til? Ja, 2 Mike. Har du? 2 Mike betyder 2 minutter. Se, vi kan køre. Jeg kan se, som mig. 2 hårdtal, det er 2 timer, ikke? Hvad? 2 hårdtal, 2 timer, hvordan vil Der er det? 2 Mike. Men 2 timer, hvis man... Så siger vi bare 2 timer. Ja. Så får han en gang morfin, så skriger han ikke så meget. Sådan. Får det meget bedre. Jamen på borgen? Ja. Han er klar til at rykke. Lige ham op på borgen. Og mens de to de behandler, så de andre de sikrer, om der ikke kommer nogen. Ja, 3, 2, 1. Hvis det er, at de bliver 3 og angrebet, 4 på borgen. hvis det er, at de bliver angrebet undervejs, under behandlingen, så vil de stoppe behandlingen med det samme og begynde at forsvare sig. Fordi deres primære opgave alle sammen, det er geværskytter. Og så har de alle sammen nogle sekundære, det vil sige nogle ekstra opgaver.
Der er en sygehjælper, vi har radiomand, vi har kører. Hvem er radiomanden? Ham har vi ikke med i dag. Ja, okay. Okay. Hold op, 2 forrest. Men normalt så plejer gruppeførerne at have radioen også. Tim, den er bagtom igen. Hold ned, og ned. Eller han skal vende om. Jeg går baglæns. 3, 1, 2, 3. Det var bare for dig. Mhm.